sidste nyt fra indiske Royal Enfield. Det præsenterer mærke på EICMA i efteråret 2023. Et helt nyt kapitel, som Royal Enfield har arbejdet på i 6 år faktisk. Og nu har de altså præsenteret de her spændende nyheder. De flyvende lopper, The Flying Flea, den nye C6 og S6 elektriske motorcykler. Sådan ser de ud, det nye kapitel i Royal Enfields historie. Vi ved ikke ret meget om det endnu, men vi ved faktisk, at modellerne er først beregnet til at ramme markedet i 2026. Altså, det aller sidste nye fra Royal Enfield, det er, at de vil til at lave flyvende lopper, elektriske motorcykler. Pressekonference hos Honda her i morges, og der var som altid masser af spændende nyheder at kigge på. Og lad mig lige tease for en ting, det kommer vi tilbage til senere. Det er en V3-motor med elektrisk kompressor. Men når vi taler el, så havde Honda faktisk også noget spændende nyt på programmet i år. Og vi er teamet op med Mads fra Danske Honda som sædvanligt. Og Mads, du kan fortælle os noget om det her nye el. Hvad er det her? Det her, det er virkelighed. Vi så jo flere forskellige ting til pressemødet i dag, som du selv nævnte. Der var noget koncept, både noget scooter og noget motorcykel. Men det her, det er en realitet. Det her, den går i produktion til det tidlige sommer 2025 og kommer, kan man sige, på det danske marked i sensommeren 2025. Ja. Det er en motorcykel-scooter, som har en estimeret rækkevidde på omkring 70 km. Ja. De snakkede ikke hastighed, men jeg synes, jeg har hørt før, at den har en tophastighed på omkring 80 km i timen. Ja. Så det er det første el, som siger for Honda der, som det er en handelsvare. Ja, og en lidt fed feature på den her, det så vi jo illustreret til pressekonferencen deroppe, det var, at man hiver altså batteriet ud af den her motorcykel og smider det ind i en ladeboks eventuelt, eller kan man bare skifte batteriet der, eller hvad er det for et koncept? Det kommer ikke samtidig med motorcyklen, det her. Det skal køres som et forsøg i Malmø, tror jeg det var, hvor det skal køre et forsøgsordning som et start. Men det er jo måske hensigten på sigt, at man simpelthen har sådan en batteribank et eller andet sted, hvor man siger, at når man har kørt batteriet af, så kan du skifte, og så kan man sige, trække et nyt batteri, og så er du kørende igen. Ja. Så. Og nu taler om rækkevidde på omkring 70 km. Det vil sige, altså, kan man sige, bypendleren, som alligevel har et pænt stykke vej på kontoret, kan altså også pille batteriet op måske og tage det med ind og lade det på arbejdspladsen ud og smide det i scooteren, når man skal hjem igen. Så du kan faktisk bo et pænt stykke vej fra arbejdspladsen og stadigvæk komme frem og tilbage. Præcis. Ja. Ja. Men ud af det synes jeg også, der var et eller andet, at den havde en relativt hurtig lade, kan man sige. Jeg mener, det var fra 20-80% på 20 eller 25 minutter. Ja, så der var et eller andet tal, så den lader rimelig hurtigt. Ikke? Ja. Så, men det er en mulighed. Ja. Skide spændende koncept. Er det noget, vi kender noget priser på? Eller hvad? Ikke så meget endnu, nej, så jeg tør, kan man sige det. Det kommer. Det er fint nok, fordi så har vi mulighed for at lave en opdatering på det senere. Ja. Og nu, når vi er ved el, så nævnte du også lige, at vi så en koncept elektrisk motorcykel op. Men altså, når vi taler motorcykler, så er der så også kommet noget spændende motorcykelnyheder. Skal vi ikke gå og kigge på den? Lad os gøre det. Mads, den her motorcykel, den ved jeg, at den har man kunne få på udenlandske markeder. Den kommer så til Danmark fra hvornår? Til jul. Til jul? I år. Så det, den er på vej. Den sejler lige nu. Og den kan man sige, den kan nå at komme om juletræet. Den kan nå at komme under juletræet. Ja. Og hvad for en motorcykel er det så, det her handler om? Det her, det er ikke en CB3,5. Nej, det er en GB3,5. Og det er jo sådan en café retro-stil, som vi over i den grad har manglet i line-upet. Både kan man sige segmentmæssigt, men også kubikmæssigt, men i særdeleshed prismæssigt. Så den er meget interessant der, og det er med længder en af vores allerstørste nyheder i år. Ja. Den ser også rigtig spændende ud. Kender vi noget til pris? Eller? Pris er, at den kommer til at koste 50.000 på gaden. 49,95 i vejlige udsalg. Og den kommer til at kan fås i 3 farver. Den kommer i den her, og den kommer i en mat blå og så en blank sort. Ja. Den vi ser, den er så monteret med udstyr. Den der står her med noget kåbe og lidt motorbøjler. Men der kan fås noget virkelig lækker knas til den. Ja.
1-cylinderet luftkølet motor med 21 heste, som jeg lige husker det i hovedet. Ja, okay, så kan man sige sådan en trendy urban pendler måske også. Super, ikke? Og som alt det moderne elektronik, der er slipperkobling, der er fuld LED-lys, der er gearindikator, så det er alt andet end retro motorcykel. Det er en fuld moderne motorcykel med skivebremser for og bag, så det her, det er køreglæde. Altså må jeg sige, sådan rent prismæssigt, så er det her sådan et fortrinligt alternativ til en scooter. Det burde være opkommeligt for de fleste, det må man sige. Ja. Fed motorcykel, men det var ikke det eneste, vi så deroppe. Nej, heldigvis ikke. Lad os komme videre til det andet. Ja, Mads, modellen her har vi jo set før. Nu tænker jeg ikke på den søde pige, men altså på motorcyklen her, den her Honda CB1000 Hornet. Yes, nu skal vi endelig have den. Det var jo ikke den største nyhed i dag. Altså, det, der var lidt cool at se op til pressekonferencen, det var SP-udgaven. Den er jo sprøjtet til i fede stumper. Honda foregreb jo en lille smule begivenhedens gang sidste år, hvor de præsenterede den her for efterfølgende så at skubbe den til i år. Nu er det heldigvis en realitet. Nu ved vi, at den kommer. Den er til og med blevet en lille smule billigere i mellemtiden, men okay. det bliver super godt det her. Det forventer vi os rigtig meget af. Ja. Hvor billig bliver den? Det er en standard, vi kigger på her. Den kommer til at koste 139.95, altså 140.000. Den får sin tre farver. Den får sin hvid, den får sin rød og den får sin grå. Og som sagt kan den få sin SP'er, som vi så på pressemødet. Og den får sin sådan en mat sort, og den kommer så til at koste 159.95, altså 160.000. Ja, men fortæl mig så lige, fordi det så altså ret svedet ud, den der SP'er der. Fortæl mig lige, hvad man får for de ekstra penge. Forskellen på en standard og en SP'er, det er, at der er Ølin bagdæmper på en SP'er, der er Brembo bremsekaliber, og så har den så fem heste mere. Og de fem heste er noget spjæl i udstilling. Det er samme udstillingssystem, men der er noget spjæl i udstilling, som vi giver en fuld heste mere. Men en standard har godt 150 heste, så den er man også rimelig kørende på. Ja. Det er en 4-cylindret Honda Flyback motor, som selvfølgelig er opdateret, der sidder på den fra 2017. Fuld Euro 5 plus kompatibel og alt det her. Alt det der, ja. Yes. Ja. Så altså, nu er det en realitet. Nu kan vi forvente at se, hvornår kan man få så lange senere? Hvornår kan man trille ud af forhandlerne? Den kommer ikke at komme til jul. Den kommer lige efter jul. Den kommer i januar måned. Der kommer første sending. Okay. Der kommer ikke så mange første sending, som man skal være vaks ved havelån. Ja. Skide godt. Opdateringer på den. Ja. Videre til endnu mere. Lad os komme afsted. Thank you. Mads, nu kan jeg bare huske, for mange år siden, der prøvekørte jeg jo en af de første NC'er i Danmark. Og en af de ting, jeg var vildt begejstret for, og jeg viste nogle piger, det var den her måde, altså det her lave tyngdepunkt, hvor jeg stod med en motorcykel og hældte den væk fra mig selv, og havde ret let ved at trække den op igen. Faktisk i så udpræget grad, at jeg inviterede en pige, der står som åbne til, at hun selv kunne prøve det. Og hun var også overrasket, og hun gik faktisk direkte ind i butikken og købte sådan en, fordi den var så nem at hive op på den måde. Men NC'eren, det er jo noget helt andet i dag. Altså udover, den har det her afsindeligt praktiske bagagerum, hvor benzintanken normalt findes. Der er sket en masse nye ting, som vi så i dag. Det er jo en velkendt motorcykel. Vi har solgt den siden 2011, hvor vi lancerede den som NC700, og så har den så fået løbende opdateringer. Til 2025 har den så fået et nyt større display. Den har fået et nyt, lidt skarpere design, og så har den nok vigtigst fået dobbelt kaliber foran på hele bremsesystemet. Så det er de markante opdateringer til næste år. Ja, der var også et eller andet med kåben. Hvad fanden var der stod? Ja, den har fået den lidt mere spids kåb, og så har den fået det her bæredygtighedsagtige plast, det er lavet der med genanvendelsesmateriale. Jeg kan ikke huske, hvad det var, det hed, men det er korrekt. Så er vi blevet miljøvenlige også. Præcis. Ja, det er så fint. Så man får altså en endnu federe NC'er, hvor den også er blevet bæredygtig, og udover at være miljøvenlig motoren, også er det i fremstillingsprocessen. Præcis. Lidt cool. Den ser sej ud, men det slutter jo ikke her. Der er lidt endnu. Mads, jeg sidder her på en 7,5 Transalp. Der er også sket noget for dem også på scenen her i år, da vi var nede til pressekonference, og der er faktisk også sket noget på Hornet 7,5. Det er sådan et familie af Hornet og Transalp, og det har været vores helt store salgssucces de sidste par år. Den har fået et lidt andet design, kan man sige, sådan lidt skarpere, og det har både Hornet og Transalpen, så har den fået en lidt større, kan man sige, skærm, og kan man sige, en opdateret affæring. Det er det store ting, der er sket med det, men altså, det er motorcykel, som har duet fra dag 1, ikke, og hvorfor begynder at lave masse om på noget, der egentlig fungerer, men den er blevet sådan lidt for fin over det hele, og
trods det lykkedes den med at holde prisen, så det er yderst positivt. If it ain't broke, don't fix it. Men den har alligevel fået et par små, skal vi sige, forskyndende opdateringer og beholder prisen. Det er sgu da, fedt. Ja, det er godt nyt. Det er det helt sikkert ikke. Så det, jo. Så, og den vi ser her, det er jo så den, der hedder Tricolor. Den koster 145.000, ikke? Du kan så få en ens farve, enten en grå, som holder herovre, eller en sort, og den er så 5.000 billigere. Ja. Den her ekviperer med lidt udstyr på, så er komplet udstyrspakke til begge to også. Ja. Jamen det så også godt, det så egentlig skide godt ud til pressekonferencen, at der var noget at involvere sig i. Men nu kommer vi altså til noget, som simpelthen fik mine tænder til at løbe i vand. Vi er simpelthen nødt til at kigge lidt nærmere på noget så vanvittigt som en ny V3-motor med elektrisk kompressor. Ja, det ser spændende ud, det gør det. Og jeg har hørt en lille smule om det før i dag, men det ser virkelig spændende ud. Og man har masser af tanker oven i hovedet, men det kan man godt placere på mange forskellige motorcykler. Det giver god mening. Og det, der er fedt ved det, det er, at vi kan faktisk se konceptet live. Præcis. Noget af det hele fede, vi så op på den her pressekonference i dag, det var det her. Okay, det er ikke helt nyt for Honda med en V3-motor, men i nyere tid er det nyt med den her V3'er, som er klasket i et stel, en baghjul, en enkelt bagsvinger, og så det her, den her tekst, der står bagefter. Altså e-kompressor, en elektrisk kompressor, som jo kan drive ydelsen til uanede højder. Hvad er det her for noget, Mads? Det er jo en konceptmotorcykel, men jeg ved en lille smule mere, end jeg kan man sige, må fortælle jer om. Og det her, det er heldigvis noget, det koncept, som bliver til virkelighed. Hvad det kommer i, hvilken type motorcykel, helt hvornår det kommer, så fremskridt er det ikke nu. Men det her, det giver god mening. Det gør det, kan man sige. Både med, kan man sige, motortype, også med det med den elektriske kompressor. Det kan man placere i mange ting. Ja. Så vi kan altså forvente at komme til at se det i forskellige konfigurationer, brugt det forskelligt. Og så om nogle få år, så kan jeg købe en plæneklipper med sådan en V3-motor. Jeg tror også, kan man sige, det er muligt at komme ud og køre på motorcykel. Det skulle være realistisk inden for næste par år. Ja. Men det er ikke så meget, det er ikke noget, vi kan sige så vanvittigt meget om lige nu. Men altså, det er noget, der er ongoing. Det er noget, der sker lige nu her, mens vi står og snakker. Der er de i fuld gang med at udvikle på det her. Kører det her. Ja. Det er jo herligt, at vi bliver lukket indenfor på den måde, så vi kan, du ved, det har vi sagt tidligere, at forventningsglæde er nogle gange det største også. Det er sgu da lidt hyggeligt at gå og glæde sig til sådan noget. Altså, nu slutter vi lidt, kan man sige, modsat, hvor vi starter. Vi starter med el, og alle snakker el, og hvad sker der med el? Og jeg synes, det her, det er fedt, kan man sige godt, at det er altså en verden, der stadigvæk kører for fuld hammer, det her. Ja. Den står alt andet stille, kan man sige, med fossil. Så det er virkelig spændende. Ja. Ja. Sådan runder vi nyhederne af fra Honda på EICMA i 2024. Selvom BMW Motorrad allerede forud for efterårets store MC-messe EICMA i Italien har præsenteret en lang række nye modeller. Herunder blandt andet de nye S1000RR, M1000RR, S1000 Enkel R, M1000 Enkel R. Så vi faktisk lige har været ude og køre på den nye BMW R1300 GSA, så var det alligevel værd at slå et sving hen forbi BMW's stand. Helt specielt af to grunde. Fordi her fik vi for første gang lov til med egne øjne at se BMW's R20-koncept. Altså den her model, som amerikanerne faktisk allerede har fået lov til at prøve at køre. Jeg synes, den her motorcykel, den er mega fed, alene på grund af de her to kæmpe store cylindre. Der er faktisk endnu en rigtig fed BMW hernede, en meget speciel motorcykel. Men noget endnu mere interessant er måske i virkeligheden en model, som kan blive rigtig interessant på det danske marked. BMW's pressepræsentation, det var faktisk lidt mærkeligt, fordi vi skulle stå en halv time og høre nogen snakke italiensk. Det er lige mig, fordi den motorsport er interesseret ved, at Toprak Razgatlioglu, han i år blev VSBK-mester, altså han rendte med titlen i World Superbike-klassen.
Det gjorde han i sædet på en BMW M1000 WR. Her står der en BMW M1000 WR med startnummer 54, altså Toprak startnummer. Og lige nøjagtigt den her specialudgave bliver tilgængelig i 54 eksemplarer. Jeg hørte noget til pressepræsentationen om, at den her Ratskat Lioglu Edition, den her bliver altså overdraget til de nye ejere, hvor man får et personligt håndtryk af racerkøren selv, og man får et brev og alt muligt. Men den motorcykel, den bliver garanteret svinedyr, så den bliver ikke allemands eje. Det kunne man derimod forestille sig en helt anden model gør, nemlig den nye BMW F450 GS. Vi havde måske forventet at se en ny R1300 RT'er præsenteret i dag. Det kom ikke til at ske, men i stedet så fik vi lov til at se den her 4,5 GS'er, som faktisk er udstyret med en helt nyudviklet motor. Det var lidt sjovt at høre den lige starte op på scenen, og jeg sagde faktisk, jo, det er en mystisk motor. Det er en nyudviklet tocylindret motor, og det der står i BMW's pressemateriale, det er, at den har en tændingsforskydning, som aldrig nogensinde er blevet brugt før. Det har vi ikke fået yderligere at definere, men altså, den her motor er helt ny. En ny 4,5 GS'er, som lige nu er et koncept, men som man regner med, er på gaden i 2025. Det er sgu da spændende. Du skulle slet ikke have været her. Nej. Nej, du tog herned bare for at fortælle os om kan vi sejle nyhederne. Det var i hvert fald en af de største grunde til, at jeg kom her. Ja, det er skide godt. Tak skal du have for det, Mark. Mark, vi har jo sådan set Kawasaki lancere en masse nyt løbende på lige fod med alle mulige andre. Mm. Men det her, det var altså første gang, i hvert fald for mit vedkommende, jeg står og ser den nye versus 1100. Ja. Fortæl mig lige lidt om, hvad kan den her motorcykel? Vi har skrevet om, men du ved altid meget mere om de her motorcykler, end vi umiddelbart får at vide. Ja, altså den her motorcykel, der er ingen tvivl om, at det er en del af processen i det her med at omstille sig til Euro 5 Plus, hvor vi får ren endnu mindre, end vi måtte tidligere. Ja, ja. Og det er noget af det, der gør, at man var inde og kigge på motoren her. Hvad kan man gøre for at få den til at forurene mindre? Og løsningen her, det var rent faktisk at gøre motorvolumen større. Så den er oppe i 1099 kubik nu, altså det vi kalder en 1100. Ja. Og i kølevandet på det, så i modsætning til mange andre modeller og så videre, vi ser nu, så er der meget fokus på bund- og mellemområdet, fordi at når vi går til Euro 5 Plus, så mister vi tit det top-effekt. Ja. Men her, der har den ekstra cylindervolumen rent faktisk også givet lidt ekstra effekt på toppen. Okay. Så vi har nu 135 heste på den her versus 1100, ja. Stor adventure-cykel. Ja. Men har man skruet ned for kompressionsforhold, eller hvad fanden har man gjort for at opnå de her ting? Det er faktisk det samme. Nej, man har faktisk bare øget slaglængden. Eller okay. Nu siger jeg bare øget slaglængden. Ja. Fordi indvendige motoren, der er det primære, at man har øget slaglængden og kommet op på de her 1099 kubik. Ja. Så er der et helt nyt indsugningsspjælhus på os, og programmering i SU'en og så videre. Ikke? Og det er noget af det, der gør forskellen også. Ja. Ja. Så altså endnu større motor og endnu mere effekt. Mere effekt også. Ja. Og mere i bund- og mellemområdet også. Det skal vi ikke glemme. Men også mere på toppen. Ja. Så det her det er jo markedets eneste 4-cylindrede adventure-ture. Ja. Så den her bløde motorgang og så videre, med godt mellemområder og bund og så videre, den har vi stadigvæk, men den har simpelthen også lige fået lidt mere at lege med på toppen. Ja, ja. Motoren føles mere a la Ninja 1000 SX'eren, ja. Som altså den, der nu hedder 1100, men 1000 SX'eren, som den var før. Ja. Et eller andet sted, som jeg måske altid havde drømt om, den skulle være. Ja. Den fortsætter bare med at trække, også når du kommer ud over det der stærke bund- og mellemområde. Ja, ja. Har vi fået mere lige at lege med elektronik og ting og sager, eller hvad? Eller nej, er vi omkring på niveau, hvor vi var før? Det er fuldstændig, som det var før. Yes. Det her går simpelthen ud på at tilpasse Euro-normerne, og så lige se, hvad man ellers kunne få ud af det. Ja. Og det er den her opgradering til en 1100. Så har du fået lidt bedre brændstoføkonomi, mindre udledning af CO2 og emissioner osv., ja. Og mere effekt.
what's not to like. Ja, endnu grønnere og mere effekt. Ja. Og, det er ikke så tit, vi hører det. Og du siger så, at den har sådan en søstermodel, som er noget anderledes, hvis man ikke er til de her, kan vi sige, lidt højbenede. Mm. Skåret over samme list, men med anden affedring setup og så videre, ikke? Som Ninja 1100. Skal vi tage et kig på den også? Den tager vi et kig på. Fedt. Mark, nu er der ingen tvivl om, at Ninja 1000 SX er en fed motorcykel. Altså, vi har jo kørt tur sammen på den, og vi har jo nydt det i fuld drag. Ja. Og udover at det var en turcykel, så var det kørt jo altså, skal vi sige, sveden godt også, når man kører lidt inspireret kørsel, ikke også? Og det er jo det, den er lavet til. Ja. Den er netop lavet til sådan nogen som dig, der kører lidt inspireret kørsel. Ja. Altså dem, vi sigter primært på med Ninja 1000, og nu hedder den Ninja 1100 SX, det er lige præcis sådan nogen som dig. Folk, der er dygtige til at køre motorcykel, måske kommer fra noget super sportsnæs, 10 eller et eller andet i den stil, ikke? Men nu er blevet træt af at hænge for meget i armen, og der føler ikke plads til kone og bagage og det ene og det andet. Ikke? Og det er det, den er lagt ud til. Den er lagt ud til, at du skal have noget komfort, men du skal stadigvæk kunne følge med drengene ude på de små veje, der stadigvæk måske kører på 10'erne osv. Så det er den, sådan der altid har været myndet til, og derfor så er den knivskarp i køreegenskaberne, men hånd i hånd med god komfort. Ja. Og på samme måde som den store versus, altså førhen, der havde vi jo den her vanvittigt velfungerende 1000 kubikker. Nu er den jo altså også beefet op her. Ja, og nu siger du beefet op, fordi nu er jeg nødt til også at synge lidt den der sang med armen bedre bund og mellemområde osv. osv. Fordi Ninja 1000, den havde jo 142 heste, og den er faktisk nede på 136 heste nu. Ja. Så nu er jeg nødt til så at begynde at synge sangen om bedre bund og mellemområde, så vi har fået flyttet et par newton meter mere på ved 400 omdrejninger lavere, plus at topeffekten faktisk er der, hvor den topper, er faldet med 1000 omdrejninger. Så du har reelt fået noget mere bund og mellemområde. Når du kører den i praksis, så fungerer det rigtig fint. Jeg mærker ikke, at der lige mangler de der par heste der på toppen. Men vi er nødt til at synge den sang alligevel. En lille smule på miljøets alder, og så en lille smule på, skal vi sige, måske den mere brugbare kørbarhed. Ja. Anvendelig kørbarhed. Ja. Lige præcis. Ja. Den var fin før også i den konfiguration med de 1042 kubik, men altså, du har fået lidt mere moment og grønt i bunden nu, og så kan vi glæde os over det, i stedet for at græde over, at vi har mistet et par heste på toppen. Ja. Fordi det koster lidt med de her ekstra katalysatorer og så videre og så videre, ikke? Altså, lidt bedre brændstoføkonomi igen, og hvad hedder det, lidt mindre CO2-udledning og så videre. Ja. Så det kan vi også glæde os over. Men, men med det her forbedret bund- og mellemområde, altså stadigvæk mere end rigeligt kapabel til også at slæve passagerer på lange ture. I den grad. Det er jo ikke en motorcykel, hvor du sætter sig, nogensinde har sat dig op og tænkt, ej, den mangler kræfter, den her overhovedet. Altså, det kan godt være, at nu sammenligner med ZX-10 og så videre før, ikke? Det kan godt være, at du mangler noget for at komme helt op på toppen, men den måde, den bare trækker og er der hele tiden, det gør bare, at du føler, at du har power. Ja. En anden lille ting, som der er ved den, og som der ikke lige er så mange, der måske lader mærke til, at den har fået højere udveksling i 5. og 6. gear. Okay. Så den er lidt mere touringvenlig. Ja. Altså, den snorer knap så mange omdrejninger. Du leder ikke efter det 7. gear, når du ligger ude på motorvejen og turer. Nej. Nu. Og det er helt bevidst, fordi at netop mange af dem, der kører på den her, de kører mange touringkilometer. Og derfor så har man simpelthen ønsket, at den lige kunne komme lidt længere ned i omdrejningen. Det kunne måske også være til gavn for, hvis man synes, der er lidt uønskede vibrationer et eller andet sted. Du ved. Det kunne at man tænker det med ind til. Det er ikke en motorcykel, der rigtig vibrerer, den der, men ja, det kan også godt betyde noget, selvfølgelig. Og så er der faktisk også til gavn for hverdagsegenskaber osv., det gælder også versus derovre. Quickshiftet, det er blevet forfinet, så det nu virker helt ned fra 1500 omdrejninger. Det er jo tæt på tomgang. Ja, ja. Altså, du kan altid bruge quickshiften. Altid tilgængeligt, så stort lige set. Ja, det er fedt. Det er fedt. Lækker nok og herlig nok at se den her i fuld figur. Det er sgu da fed at se på, men så fed. Der er jo altså endnu en fed 2025-nyhed på tapetet, som jeg synes, der bare er vildt spændende. Den skal vi altså over se på. Nej, det er også noget for mig. Ja. Så den vil jeg godt med over til. Ja. Mark, den her Kawasaki Z900, nu husker jeg jo min allerførste indgang til den her model. Det var skideskægt, fordi det her, det var en, skal vi sige, en back-to-basic motorcykel. Der var faktisk ikke overhængt med så meget udstyr dengang. Og jeg husker da med begejstring den første tur, jeg havde kørt på den her, hvor man også kørte med skrå og alt muligt, fordi der ikke var traction control, og var ved at bruge ned i en grøft og alt muligt. Den model, den hyggede vi os så meget, at man fik en dag lov til at lave photoshoots, hvor man lå og kørte på baghjul og alt muligt. Det var
simpelthen en humørbombe af format, men en back to basic motorcykel. Mm. Det der er sket nu, det er, nu er vi altså ikke helt så meget back to basic længere. Nej, vi er faktisk kommet ret langt ind i fremtiden. Nej, måske ikke i fremtiden, men vi er i hvert fald på et meget højt niveau nu med at få koblet en masse elektroniske hjælpemidler på os. Ja. Så vi har fået den store pakke her med 6-aksers IMU og alle de ting, der hører dertil. Når jeg siger alle de ting, der hører dertil, så er det sådan noget som endnu mere præcis styring af traction control, selvfølgelig, der arbejder sammen med ABS'en. Det vil sige, at vi har både stoppy control og wheelie control, og så er det, vi kalder cornering management function, hvor systemerne arbejder sammen, og så man hjælper dig hele vejen rundt i kurven, hvis du får brug for at korrigere enten på gas eller bremse, når du er på vej rundt i svinget. Ja. Så har den fået quick shift i begge retninger, ride by wire, selvfølgelig quick shift i begge retninger, og den har fået fartpilot. Ja. Så. Er det noget med, at man så også kan sidde og justere alle de her elektroniske dæmser i forskellige niveauer og sådan noget? Og hvor meget af det kan man justere? Er det helt sygt meget i 9 trin, 8 trin, 3 trin? Hører ikke gå helt i detalje? Den nemmeste måde at gøre det på, det er at bruge et af de forprogrammerede mode. Ja. Sport, road og rain. Ja. Hvis du bruger et af dem, så er Kawasaki kombineret power modes, altså hvor meget effekt du får, og hvor meget traction control du får. Ja. Så hvor meget den tillader dig at lege osv. Og, og det er faktisk nogle gode systemer. Er du ikke tilfreds med det, så kan du gå ind i den, der hedder Rider, og så kan du selv begynde at lave dine egne kombinationer. Ja. Og dem kan du via din app på din telefon, så kan du rent faktisk også gemme dem og navngive dem. Så hvis nu du har fundet ud af, at der er et fedt setting, hvis nu du tager på en track eller et eller andet, det er der faktisk nogle af dem, der kører på sådan set 900, der også gør lidt i, jamen, så kan du gemme det her det er til Knudstorp, eller det her det er til et eller andet, og så kan du sige, jamen, den bruger jeg, når jeg er der. Ja. En anden måde, du også kan gøre det på, er relativt nyt. Det er, at du kan faktisk også snakke med din motorcykel. Okay. Så kan du sige, hej Kawasaki, og det kan du nok, du skal nok sige det på engelsk indtil videre. Okay. Hey Kawasaki, please go to sport mode. Okay. Ja. Okay. Så, og på samme måde, den har også fået turn-by-turn navigation, og det kan du også bruge stemmestyring og så videre til. Kawasaki begynder, jeg ved ikke om du husker for en del år siden, at de havde kørt sådan nogle teaser-videoer. Ja, de begynder at integrere det her nu, med at man også kan kommunikere med sin motorcykel. Jeg har ikke selv prøvet det endnu, og jeg skal ikke dømme noget, hverken ude eller inden, før jeg har prøvet det, men altså, jeg er jo nødt til at sige, at nogle af de systemer, jeg har prøvet i bil, og det er ikke nødvendigvis noget, jeg altid har været imponeret af. Men nu må vi se, hvordan det kommer til at fungere med det her. Det ser bare helt vildt spændende ud, og man kan sige, at den her back to basic motorcykel, den er ikke så meget back to basic længere. Og en af de ting, der også var lidt fedt ved den oprindelige Z900, der var prisen sådan set også lidt back to basic. Har vi nogen idé om, hvad den her den kommer til at koste? Du har garanteret allerede fået en helt præcis nøjagtig pris og alt muligt. Det har jeg faktisk overhovedet ikke. Vi ved, at den kommer i februar måned, og prisen den går vi og tripper og venter på, fordi det er nogle fede opdateringer, og hvad må sådan noget koste og så videre. Det var jo allerede en rigtig lækker og kørbar maskine, og man havde egentlig mega meget køreglæde på den gamle Z900, men nu er den blevet opgraderet med en masse lækre features. Og hvad må det koste, og hvad kommer det til at koste? Jeg ved det ikke. Det har vi ikke fået at vide endnu. Så tillader jeg mig lige at bringe nogle rygter til torvs. Fordi jeg synes, der er noget rygteagtigt, som lige siger mig, at det her det bliver overraskende nok under 140 kilo. Jeg ved det ikke, Carsten. Det bliver for din regning, men vi må se. Men det kunne være fedt, hvis det var til under 140.000 kroner. Nej, det kunne være fedt. Ja. Det kunne være fedt. Det får vi se. Men det her, det ser eddermame spændende ud, og jeg glæder mig helt vildt til at prøve at komme ud og køre på den seneste inkarnation af den her model her. Det bliver bare sjovt. Ja, du kan godt glæde dig. Den kører hammer godt. Nu har vi været inde omkring alle teknikken og så videre, ikke alle de elektroniske hjælpemidler. Men motoren har faktisk også fået en ordentlig overhaling. Og den gamle motor, den var faktisk rigtig, rigtig lækker og kørbar og smidig og så videre, ikke? Som en god, solid, sejt trækkende firecylinder. Ofte er ikke, men den er blevet endnu finere i den her. Den kører bare så lækker og turbineagtigt. Kommet nye stempler i. De er stadigvæk støbte, men med en ny proces, hvor du faktisk kommer ned både i vægt og styrke som et smedestempel. Der er kommet nye knaster i, der er kommet ny lettere krumtap i, der giver op rigtig meget indvendig i motoren også, som vi ikke sådan lige nødvendigvis lægger så meget vægt på, når vi står og taler om den her nu, fordi det er alt elektronikken og opdateringen i designet og alle de her ting, ikke, vi sådan kigger på, men motoren er faktisk blevet
Og det er jo ikke, fordi den gamle den ikke var god, men den er faktisk blevet endnu mere lækker nu. Ja, så. Og der er nok ikke nogen af os, der er ked af at få mindre roterende masse i motor, og mere mindre vægt, der bevæger sig frem og tilbage. Det er sjældent, at vi sådan tænker, ej, hvor spinder den her motor bare alt for hurtigt op i området. Det siger man ikke så tit. Jeg synes faktisk, det er en rigtig, rigtig spændende nyhed. Mm. Og udover det her, så er der faktisk sket andre spændende ting ved Kawasaki, fordi Kawasaki, de har jo egentlig trukket sig lidt for racing. Og jeg så lige, da vi kom forbi herover, at der står noget rigtig lækkert herover, fordi nu Bimota er indtrådt i racing, og der får de assistance af Kawasaki. Ja, det er jo halv Kawasaki og halv Bimota, eller 49-51 nu, ikke? Så de er ikke helt ude af World Superbike. Nej. Så skal vi gå over og kigge på det? Vi skal over og kigge på det. Mark, det er ikke så længe siden, vi så den her nye KB 98 afsløret. KB, altså Kawasaki Bimota, ligesom vi kender det fra førhen med YB, altså Yamaha eller SB, Suzuki motor i. KB 98, ja, det giver næsten sig selv, at det er ZX10-motoren, der er stoppet ind i den her. Og vi har faktisk allerede set den her motorcykel blive trukket rundt på banen. Nu står vi foran den her. Ser det her ikke for svedet ud, Mark? Det er jo helt vildt. Altså, det er jo ZX10-dobbelærmotoren osv., der ligger inde i, ikke? Men noget af det, som Bimota så jo gør i forhold til, hvad man gjorde med ZX10'eren, da det var under Kawasaki, det er, at alt det her, ikke, det er carbon. Ikke? Så det hele det er bare bygget, og så ikke noget plastik eller noget som helst, det hele er carbon. Og så en sjov rammeopbygning her, ikke? Ja. Hvor man lige pludselig bruger stål i kombination med noget alu og sådan noget herovre. Ja, ja, ja. Så, men må det ikke det virker? Jo, men jeg er sikker på, at det kommer til at virke, eller det bliver spændende at se, i hvert fald, når de begynder at give den gas på banen. Altså, når nu står vi her som to ganske almindelige dødelige mennesker, og tænker på, er det i det hele taget muligt at købe sådan en her for almindelige dødelige? Nej, ikke for almindelige dødelige, men hvis du måske ikke er som dig og mig, så kan det godt være. Okay. Ja, altså det her det er sådan en af de motorcykler der, hvis du har behov for at spørge om prisen, så er du nok ikke råd til. Ja. Men jeg er ligeglad, uanset hvordan det ledes. Det her, det er eddermame lækkerier. Ja, altså, der er ikke sparet på det der. Det er virkelig. Hvad er vi heldige, vi får lov til at komme sådan et sted her hen og se sådan en motorcykel? Ja. Det er slet ikke dumt. Skide godt. Ja, det er et godt liv. Ja. Men tak, Mark, for introen til de her modeller, vi lige har været over at kigge på. Og vi glæder os til, at de kommer til Danmark. Så skal vi sgu ud og gøre noget Kawasaki. Ja, det skal vi. Den der, den venter vi lige lidt med, ikke? Jo. En eller anden dag, håber jeg. Det er godt en måneds tid, siden vi beskrev, at KTM de vil præsentere masser af nyheder. Og det gjorde de også igennem hele oktober måned. En model måtte dog vente til senere. Men lad os lige vende, at vi blandt andet har set en ny elektrisk freeride. Vi har set en ny 99R. Vi har set masser af 1390'ere. Og dagens præsentation, det var så den nye KTM Superduke GT. Altså en gigantisk langturskrydser med 190 hestekræfter, der selvfølgelig er sprøjtet til i masser af udstyr. En af de ting, vi også skal nævne, det er, at KTM som bekendt er hoppet med på vognen med de her automatiserede gearkasser. Det er altså også helt nyt fra KTM. Men altså, dagens nyhed, den nye Superduke GT. Du
Ducati præsenterer, som traditionen foreskriver, altid deres nyheder, eller har i hvert fald gjort det igennem årrække, med Ducati World Premiere The Web Series, altså en føljeton på YouTube, hvor man kan se de her præsentation af nyhederne live. Et ret herligt koncept, og Ducati de har altså allerede på forhånd, forud for EICMA, afsløret tre af nyhederne. En kommer i dag, og en kommer efterfølgende. Vi har fået en assistance i dag af Tobias, som står for alt muligt Ducati-sjov i Skandinavien. Og han har indvilliget i at fortælle os lidt om, hvad for nogle nyheder det er, og hvad der egentlig er sket med dem. Tobias, den vi står foran her, altså, det er så, kan vi sige, nok min personlige favorit. Hvad er det, der er så nyt og spændende ved den her? Ja, det er jo nya Multistrada V4, som vi kallar det 2025 då. Ja. Har ju fått en facelift, en uppdatering. Och i grund och botten så är det motorn då som har fått en Euro 5 Plus som man övergått den ut årsskiftet. Ja. Just i den här modellen Pikes Peak som har fått ett nytt färgschema. Ja. Och sen innan sitter det ju lins fjädring och allting sånt där, kolfiber, Akrapovic agasystem. Så finjusterat allting sånt där. Ja. På de andra Multistrada V4-familjen så har man gjort samma motoruppgradering då. Man har även gjort ett nytt system så du kan sänka den när du kommer i lågfart. Ja, ja, ja. Så att du liksom kan nå ner de flesta. Det är väl den stora nyheten. Ja. Och sen har man förändrat lite färgschema, lite paneler och sådär. Det är väl i stort det. Ja. Och mycket små justeringar på elektroniken då. För att göra det mer lättanvändligt och bättre då. Ja. Ja, det er cool, cool opdatering. Ja. Og så fik vi jo i afsnit nummer 2, der fik vi, Scrambler, hvad hedder de modellerne? Scrambler Dark, en ny. Vi har Scrambler Full Throttle, ja, i ett nytt färgschema och lite nya detaljer. Och sen har vi en Resoma Edition då, som är en limiterad i 500 enheter, som har en massa Resoma tillbehör i rose guld färgat där med vit metallic, så att den är cool. Ja. Cool modeller. Ja. Och så en av de nok allerstørste nyheder. Det må så være den nye motor, altså den nye V2-motor med hule ventilstammer, forkromede ventiler, DLC-coded vipperarm til ventilerne og alt muligt andet. Ja. Det må jo så være en fuldstændig nyudviklet motor. Det er det. Den er helt ny fra grunden, og det er en mid-displacement engine, som man siger på engelska, då, eller i mellansegmentet. Förut har man haft V2 Panigale och Street Fighter V2 med racingmotorerna, så att säga, med desmodromisk ventilstyrning. Nu har man gått ifrån det lite, man har gjort en lite mindre effekt, men mer användbar effekt och billigare servicekostnader. Lättare är ju motorn, hela motorpaketet är mycket lättare. Jag tror det är 8-9 kilo. 54 kilo, jag tror 8-9 kilo lättare än föregången. Vilket gör att i de chassierna som den här motorn då familjen kommer att sätta sig i kommer ju bli både lättare och följa tiden lite i det segmentet som växer i Europa och på skandinaviska marknaden med streetmaskiner, sportigare maskiner, touringmaskiner. Så den motorn är ju helt nykonstruerad, som du sa. Ja. Ja. Och det är så vi vet så här på dagens avslöjning idag, det blir ju så den här nya Panigale med den nya motorn. Ja. Det är sgu da helt fantastiskt. Ja. Men du fortalte oss lite om att vi kommer ju simpelthen till att se den här motor i ett väld av maskiner. Ja. Alltså i riktigt många motorcyklar framöver. Ja, det kommer det vara. Som du sa idag så kommer det presenteras Panigale V2, den nya. En helt ny modell. Det var bara namnet som är likt. Och den är också i det här mid-segmentet då, med motorer, med de konkurrenterna som är där, ligger på mellan 110-130 hästar. Och den här kommer ju hamna på 120 hästar då, hästkrafter. Så den blir ju, men den är lättare, den har ju förfinade komponenter. Så den tror vi jättemycket på. Ja. Och sedan kommer den i en kåplös variant Street Fighter då. Okay. Som är en succé för Ducati redan med V4 och V2. Ja. Och där kommer den samma motor i den. Med viss annan mappning och sånt. Och ett helt nytt chassi. Så det blir extremt spännande. Så V2 den är långt från utdöd hos Ducati. Den fortsätter. Det kan man säga. Ja. Ja. Men så är vi så nöjda till, vi ser ju alltså så farväl till desmodromisk ventil. Styring på den her. Altså en gammel Ducati-tradition. Ja. Men altså, hvis motoren er så fantastisk, så kunne det være, at det var helt okay. Ja.
Det är klart för entusiasterna och så där, så kan det vara lite så här i början, men vi har ju sett det på Multistrada familjen. Den har ju inte heller det små dramiska ventilstyrning, och den går ju alldeles utmärkt för det enda målet. Sen kommer ju Ducati alltid att ha det små dramiska ventilstyrning i vissa modeller som är top range och racing och allt detta. Så man behöver inte vara orolig att det små försvinner. Det behöver man inte vara. Okej. Okay. Det är helt perfekt. Ja. Så idag får vi alltså en ny Panigale V2C, og så har vi stadigvæk en ting til gode lidt senere, fordi vi mangler stadigvæk det sidste afsnit af Ducati World Premiere. Ja. Det må vi vel ikke høre noget om nu? Nej, det kommer vi ikke få gøre. Nej. Hold udkig her fremgent i vinter og høst, så kommer det også. Okay. Ja. Så, men det var da rigtig lækkert at lige få lidt at vide om det seneste nye fra Ducati. Jeg siger tusind tak for hjælpen. Tak, tak, tak. Hej igen. Hallo. Jeg var tidligere udmåret og testede noget rigtig sjovt, nemlig Yamaha Automated Manual Transmission, eller YAMT, som de kalder det. Det her automatiske gearskift, som fungerer helt fantastisk. Det blev allerede dengang beskrevet som et generisk system, der er udviklet både til CP2 og CP3-motoren. Og vi så der efterfølgende også Yamaha MT-07 udstyret med YAMT. Det er den model, der står her. Og ikke så meget nyt i det. Det er bare meget sjovt at se den live. Men udover MT-07'eren med YAMT, så har Yamaha jo også lanceret den nye Tracer 9 med masser af udstyr. Og her er så det seneste skud på stammen med YAMT. Nemlig Tracer 9, der er sprøjtet til i alt af udstyr, inklusiv en kæmpe stor tv-skærm med instrumenteringen her, radar og hvad ved jeg. Der er simpelthen så meget udstyr, så jeg kan simpelthen ikke huske det, men det må du læse dig til i artiklen nede under. Og når vi nu er ved 900 kubikeren, så skal vi da også lige forbi den nye Yamaha R9, som vi har ventet på vildt længe. Nu er den her endelig. Yamaha R1'eren, den er død nu, altså kan jeg kun få som et dedikeret banecykel. Yamaha R9 er nu den største sportslige motorcykel, Yamaha de har i modelprogrammet. En fed motorcykel, synes jeg, rent personligt. Og jeg kan ikke være med at tænke på, jeg var vildt begejstret i sin tid, da jeg var på pressetur med R7'eren. Og jeg tror, at den her, den må være mindst lige så sjov. En af de nyheder, Yamaha de har præsenteret til i år, det er den nye Tenere 700. Det er lidt sjovt med de her Tenere 700, fordi en af mine kammerater, han tænkte på at købe sådan en. Og han var sådan, han vidste ikke rigtig, hvad for en udgave han skulle købe, fordi der var så mange, der kunne så mange forskellige ting. Altså jo flere penge man smed efter dem, jo mere udstyr fik man selvfølgelig. Indstigningsmodellen var måske, skal vi bare sige, knap så kompliceret og kun knap så mange ting. Nu er der altså justerbar affjedring eksempelvis, og den har fået en ordentlig skærm i instrumenteringen heroppe. Mere har jeg desværre ikke noget at læse op på det, fordi den er simpelthen så ny, så den blev lanceret, mens vi sad i flyveren på vej hernede. Men er det ikke godt nok? Så er Yamaha også levering i en ny Tenere 700 Rally, som er udstyret med alt muligt lir, KYB-affjering, skidtplate under motoren og hvad ved jeg. Altså en mulighed for stadigvæk at købe en dyrere Tenere. Vi er i fuld aktion på Eichmann, og vi skal selvfølgelig også hen forbi Suzuki-stand og se, hvad der er nyt. Og lad mig bare afsløre med det samme. Det her, det er lidt cool, fordi jeg har jo en kammerat, som har kørt
Suzuki DRZ for mange år tilbage. Jens, du er klar til at fortælle lidt om, hvad der sker her ved Suzuki. Hvad ser vi her i år? Jamen, det er to helt nye DRZ 400. En Enduro-variant og så en Supermotard-variant herovre. Ja. Selvfølgelig er de baseret på den samme teknik, samme motor, samme stel. Men der er lidt forskel på elektronikken, og, ja, og så er der jo selvfølgelig de oplagte forskelle, når der er, man har en Enduro og en Supermotard-motorcykel. Ja, ja. Ja. Altså, det vi ser her, det er... Ja, det er jo næsten synd at sige, at det er en genfortolkning, fordi det er vel egentlig, det er vel egentlig nye modeller, ikke også? Altså, som du selv siger, at der er altså sket noget rent stelmæssigt, ja. Og motoren, den er jo kraftigt revideret, har flere hestekræfter end før, overholder stadigvæk forureningskrav og alt muligt, ja. Og har fået meget mere elektronik, så det er sgu da lidt cool, ja, synes jeg. Ja, altså, vi synes jo også, den er cool, fordi at man kan sige, her i de seneste år, så er det jo blevet, altså, den type motorcykel er blevet meget mere inde at køre, ja, ja. Og vi tidligere måske synes, at det var noget, der var lidt på vej ud, så er der flere, der synes, at det er sjovt at tage det her Enduro-koncept, ja. Op igen, ja. Og så videre, og ja. Komme ud og køre på, så vi synes jo, at den er fed, i og med, at Suzuki har lavet, ja, har moderniseret den fuldstændig igennem med, som du siger, ja, et nyt, helt nyt stel, og kraftigt opdateret motor, den gamle havde karburator, den her indsprøjtning og lever op til de nyeste emissionskrav og så videre, EU5 Plus, som træder i kraft nu her. Ja. Så det er, selvom man sådan på afstand kunne sige, jamen det er bare en ny DRZ, så der, når man kigger nærmere på det, så er det jo helt anderledes. Altså det er alt plastikken er anderledes, alt elektronikken er selvfølgelig opdateret og så videre. Så jo, der er lidt at gå i gang med. Hvis man vil nå det helt igennem. Men det ser da, jeg synes godt, det ser spændende ud. Jeg kan bare huske, at Jesper, han var fuldstændig besat af sin DRZ, og han havde det pisseskægt på den. Det vil sige, altså nu er muligheden genopstået, og nu kan man absolut. Altså bare, nu kan man fornøje sig på en absolut. Helt ny, frisk, sprød ja. Udgave af den. Ja. Men altså, det her, Jens, det er jo lige før, at det her, det egentlig kan ses som en teaser fra Suzuki side, for der er jo meget mere nyt. Altså, man har jo ikke gået i stå, bare fordi man har indstillet karrieren i MotoGP og sådan noget. Altså, pyt nu med det. Rent gademæssigt, så ligger der jo masser i pipelinen fremover, og det er jo sådan rimelig tæt på. Nu kan jeg ikke præcis huske, hvor mange modeller der er, der kommer her i løbet af 25, men... Du har fuldstændig ret. Det her det er de første nye modeller, der kommer. Og så kommer der også nogle rigtig interessante motorcykler, også for Danmark, her i løbet af 25. Ja. Og også her hen over vinteren, der håber vi, at Suzuki vil løfte sløret for de nye modeller. Fordi at, vi er lidt overrasket også over, at de måske kan vise lidt mere i dag. Men vi glæder os. Vi glæder os rigtig meget til at kunne vise de her nye modeller, som også kommer. Så med DRZ'eren her, hvornår kan danskerne købe den? Desværre så produktionsstarten for begge modeller, det er først til maj. Så det betyder jo så, at vi tidligst kan se dem i danske butikker til august. Ja. Om vi så kan få af første produktion, det er så også det næste. Så det bliver lidt en afvejning af at se, hvornår kan lille Danmark få lov at få lidt produktion. Så hvorvidt, at vi vil tage den med og så komme med den i sensommeren, slutningen af 2025, det er ikke helt afklaret endnu. Det afhænger som sagt af produktionen. Ja. Men altså, jeg vælger at se på det på den måde, at det her, det er en lille teaser, og altså, der er så en lille flue, der har væsket mit øre, at vi kan forvente os, ja, 9 nye modeller. Lad os nu lige se, og så siger man jo, at forventningens glæde, det er den største. Det vil sige, hvor alle andre stort set har præsenteret næsten det hele inden EICMA. Der har Suzuki lige åbnet ballet her, og vi får meget mere at se fremover. Ja, og jeg vil sige, at det her, det var måske det var måske ikke den helt største, hvad skal man sige, overraskelse. Der var mange, der havde hørt om det her projekt, men de andre ting, der kommer, det var jeg selv lige overrasket over, som vi blev præsenteret for i går. Ja. Så det er der ikke nogen, der har set komme. Så det glæder vi os meget til. Ja. Spændende nyt for Suzuki, og måske i virkeligheden allermest spændende, at der er meget, meget mere på vej.
Ja, precis. Det kan testa. Ja, testa. Det är mycket som du har i supermotor, ja.